se, nu stiger solen af havets skød. Man mærker næsten, hvordan han har stået ved vandkanten, og ud over det store hav betragtet, hvordan solen stiger op, og mørket flyr på lyset. Lyset bag lyset i himlen digter han videre, og siger, at det lys, han ser, er et billede på det lys, der kommer fra evighed ind i vores jord og menneskeliv. Det lys, der ligesom solen kan få mørket til at fly, så kan det tænde en gnist i menneskesind ind i vores livskraft. Så meget man som Jakob Knudsen kan synge, jeg og ånde luften i fulde drag, synge ud en sang for den lyse dag. Tak ham morgenen mig ind af sød, at mig gav i livet trods synd og død. Alt det sad jeg og tænkte på under vores hyggelige samtale i jeres egne hjemklub om jeres Ruth. Ikke fordi jeg ikke også hørte efter, hvad I sagde, men fordi Ruth var et menneske, og han stærk livskraft hele livet igen. Åndede livets luft ind i fulde drag, trods hvad der skete i livet. Ja, Ruth var en sej kvinde, der vidste, hvad hun ville og hvad hun mente. Og hun efterlod aldrig folk omkring sig, med i tvivl om, hvad hun tænkte eller hvor hun stod. Også selvom det kunne koste, for det kan det, når man er et ærligt menneske. Det er lidt som en mønt med to sider, når vi mennesker har nogle stærke karaktertræk. De kan være helt fantastiske, og hurtigt så kan mønten vendes og være lidt irriterende nogle gange. Det snakkede vi om, når I med stor omsorg og kærlighed i stemmen fortalte om Ruth, og om hvor vigtigt det er at ære det menneske, man tager afsked med. Så det ville være helt i Ruths ånd at skrive en tale, der er både ærlig og kærlig. For sådan var hun selv, og så kendte I hende. Ligesom livet er det hele, mørke og lys, så er mennesket også drømt. Og i disse tider, hvor mange putter filter på billederne, ja, så var hun et menneske uden filter, som vi også formulerede det. I en af hendes sidste dage på hospice blev hun tilbudt lidt vand til at fugte læberne, hvortil Ruth svarede, at hun nu hellere kunne tænke sig et glas vin. Det forstår man jo godt. Kommunikationen var tydelig, og som personalet på hospice sagde det, så ved Ruth, hvad hun vil og ikke vil. Så hun vidste, hvor man havde hende. Ja, der var meget livskraft i Ruth. Hun elskede livet, og selvom hun ikke var bange for at tro derfra, og kroppen var træt og udmattet, så ville hendes sind gerne have mere liv. Ånde mere end livet i fulde drag. Se sit åndebarn konfirmeres, møde det tredje åndebarn, der snart kommer til verden. Sådan var hun som menneske, og hun var det helt for barn og ung. Ruth opvokset i Rigskov med hendes forældre, søster og bror Jens. Og hendes far var slagtermester, og hun hjalp til i butikken. Når hun ikke brugte tiden der, var hun lidt af en kendis, kunne jeg forstå, og blev genkendt af de fine damer i Rigskov, der var udkødet. Er du ikke lille Ruth? Det var hun for en overgang en kendis, hvor hun var en del af en serie i Aarhus Stiftstidende, der hed Ruth og Jens i trafikken. Der var artikler, fotoreportager om, hvordan man skulle bevæge sig i trafikken. Og så elskede hun også sin ballet. Hele hendes barndom var virkelig i balletten. Disciplin og øvelse blev hun dygtig. Var på Aarhus Teater. Drømmen var det kongelige teater, som hun også søgte ind på. Og selvom viljen var stor, så er der ting, man ikke kan øve sig på, uanset hvor hårdt man træner. Og det er at ændre sin højde. Viljen var stor, men højden var det ikke, og det satte en stopper for mig. Men snart ændrede Ruths livsbane sig. En matros kom forbi på et skib, der Knud var mand i liv, og var på et krigsskib i Aarhus. En soldaterkammerats veninde havde en søster, som var Ruth, og han mødte den i hinanden. Nu faldt ret hurtigt for hende, men de andre advarede og fortalte mig, og sagde, det kan du godt glemme, alt for mig. Og faren, han er ikke fornemt. Men der var også en lille igen i dig, du vil gøre forsøget. Og nej, faren var ikke nem at danse med. 1,5 år havde I kendt hinanden uge før Ruth
Hun tog færgen til dig, Knud, der boede i Holbæk, og da hun landede i Kalundborg, stod politiet og ventede på hende. For faren havde ringet efter dem. De spurgte, om hun var hurtigt, og til hun sagde nej. Og da de havde ventet på dem, stak hun i rammen, så kunne de nok regne ud, at det alligevel var hurtigt. De fik hende hjem igen. Hun vidste, hvad hun ville, og snart blev hun 18 år, tog afsted igen, og den gang lykkedes det. I har været sammen lige siden 70 år, det er blevet til. Og det er mange år, og det er helt med hinanden. Så mange er man jo helt at vokse sammen som mennesker. Også selvom man er forskellige. Så der er ikke noget at sige til, hvis taget og sorgen er stor. Og hvis det føles lidt mere stille derhjemme. Og så har I skabt jer en dejlig familie med jeres 2 børn, og børnebørn og oldebørn er kommet til. Du var mælkehandler, Knud, og hun var hjemmegående. Og altid var der en hjemme, når I børn kom hjem fra skole. Det var et åbent hjem, jeres forældre havde fortalt mig, og vennerne var altid velkomne. Og den åbenhed bevarede hele livet igennem. Da børnebørnene kom til verden, kunne de altid komme forbi og med på arbejde og rut, eller passes, hvis I var syge. Man fik aldrig et nej. Og da I børnebørn blev voksne og ældre, kunne man også crashe efter at have beskæring. Familien var vigtig, og den skulle man være der for. Og Ruths moderliv, det stoppede derfor heller ikke, fordi hendes børn blev voksne. Opdragelsen fortsatte hele livet igennem. For Ruth gav sig fuldt ud altid. Sej som en superhelt, og sej som en bøf, som en er formuleret. Og når det galt hendes eget blod og familie, så gik hun helt til kanten. Jeg er faktisk bogstaveligt talt ud over kanten. Som dengang en af jer børnebørn stod med sin redningsvest og sin lille røde kuffert og faldt i vandet. Uden at tænke, sprang Ruth spontant, frygtløst ud i vandet. Det lille barnebarn var nemt nok at få op, men for Ruth var det lidt sværere. Men det var ligegyldigt. Her var noget vigtigt på spil, og så gjorde hun, hvad der skulle til. Også hvis det var ubehageligt for hende selv. Som da ikke af børnebørnene blev syge, måtte køres til Skejby Bakklægen. Man skulle med elevatoren, og Ruth var klaustrofobisk. Men selvfølgelig skulle hun med barnebarnet op. Hun var der for at støtte og tage sig af hende. Da Ruth var der virkelig for familien og havde deres ryg. Her var hun kompromisløs på godt og ondt. Til livskraft og et mod. Men man kan ikke sige Ruth og Knud for den sags skyld, uden at nævne jeres liv på vandet. I elskede at sejle, og har haft sejlbåd i mere end 50 år. Børn og børnebørn har været med ude at sejle og haft oplevelser og minder om sejlture til Sverige, Norge, Tyskland, Bornholm, rundt om Sjælland. Der skulle man have jer med til fest, måtte man planlægge uden om sejlsæsonen. I har en stor vennekreds og er tætte med jeres sejlervenner, men dem kunne I sidde i hver af jeres råd i mørket med stearinlys tændt, søge viser i mindste af et harmonikaspil, og I fik jer et glas rødvin og kaffe. Varme hænder. Men der kan også ske dramatiske ting på en båd, som den I børn var med, og båden sejlede på et gammelt skibsvrag. Der kom vand ind, nødraketterne blev skudt af, og lodsen måtte ledsage jer ind til Sverige. Eller da I 2 Knud var alene på båden og fik dårlig hjerte. Ruth måtte være styrmand, ringe til svenske venner. Der var lidt svært at forstå, at få dig sikkert i havn og ind i ambulancen, og det lykkedes ikke. Ja, I har virkelig levet et liv på vandet. Du fortalte mig, Knud, at det var filmet og naturen, der træk. Og også, at det næsten var gratis at overnatte. For både der var ret nøjsomt. Man skulle passe på tingene, få det til at række, om det var mad, som Ruth var god til at lave for det vise ud af. Båden eller den store, smukke brænde, der står derinde og ude af stuen. Og hvor der blev råbt brændende, hvis man var i overhængende fart for at lede i køen. Opera. Ja, det var godt og ordentligt. Håret skulle sidde ordentligt, også da hun lå på hospice.
der ringede hun efter frisøren, for hun skulle ikke have Søren spillehår. Og I fik hjulpet hende op og sidde, så hun fik en frisyre, der passede lidt bedre til at ligge i sengen. Der var kampgejst i rummet. Noget man kunne se i hendes genoptræning. Og hvis nogen gik over hendes grænse, så var det ligegyldigt, hvem det var, eller hvor stor vedkommende var. Det fik en lidt chokeret rocker om jakken den dag, at han uopmærksomt spyttede og ramte Ruth på jakken, der var på tur i byen. Og da han ikke undskyldte, stak hun ramt efter ham og hoppede op over hende. Jeg forestiller mig ikke, at han lige med det samme har glemt den oplevelse. Nu er vi ved slutningen i talen, men hermed er det ikke sagt. Men taler det sidste ord aldrig sagt. I må blive ved med at være ordet om Ruth og hendes liv. Vi må grine og grave og mindes over det, vi hver især har haft med hende. I den sidste tid, der var omsluttet af omsorg af sin familie, og det er stort, når vi skal herfra. Og venlig alle så vi må kærligheden videre. Ruth har med sin lærer modsat sit aftryk i sine nærmeste menneskers liv. Og på den måde lever hun videre hos jer, især med den livskraft, hun var i sig. Den er givet videre til familien. Men i Bibelen gives det også et håb om, at efter tiden på jorden er slut, er det ikke slutningen. I kristendom fik vi i julen det løfte, at evighedens lys er det største. At menneskets liv er som naturen, og den blomstrer ind i himlen. Så vil Gud samle alt, alle vores tider, af et eneste ord af omsorg, solskin og lys. Og hvor vores hænder ikke længere kan være, at være han os med sin kærlighed ind til sig. Må Guds fred og kærlighed være med Gud. Må Guds fred, kærlighed og trøst være med os alle. Amen. Nu skal vi synge salmen, du som har tænkt millioner af salmer.
Vi rejser der og hører løbet om evighed og opstandelse. Meget tidligt om morgenen, første dag i ugen, kom kvinderne til graven med de hjælpende salver, som de havde tilbudt. Han steg hjælpet bort på graven, og de gik derind, fandt ikke Herren Jesu liv. Mens de stod og ikke vidste, hvad de skulle tro, var der et foran den 2 meter lysende klæder. Kvinderne blev forfærdelige og brugte sig af ansigtet mod jorden. Men mændene sagde til dem, hvorfor leder I efter den levende blandt de døde? Han er ikke her, han er forstået. Ja, for således elskede Gud verden, at han gav sin enbårne søn, for at enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. Lovet være Gud var Herre Jesu Kristi Far, som i sin store barmhjertighed har genfødt os til at leve på ved Jesu Kristi opstandelse fra de døde. Otte lyndige fanget armkrig af jord er kommet. Til jord skal det blive. Og af jorden skal du igen forstå. Sammen med fader vor. Fader vor, Gud, som er i himlen, hellig vor dit navn, kom til dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget, og magten og æren i evighed. Amen. Modtag Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lad sit ansigt lyse over dig og være dig modig. Og Herren løfte sit ansigt mod dig og give dig fred.
tak og opmærksomhed til alle jer, som har mødt op i dag. Jeg ved, det betyder meget for dem. Herefter er I alle inviteret med videre til mindesamvær, og det foregår lige her ved siden af kirken i Sognegård. Tak for at være med. Og nu vil Ruth blive båret ud til tonerne fra sangen, verden er i far.